dag, og rigtig hjertelig velkommen til mit navn, Dekars Kammer. Jeg håber, at jeres dag den er lige så fabulous som min. Vi er tilbage igen her, min evil dynasty. Vi er tilbage igen med dag nummer 3 i sommervejret, og det er så blevet regnvejr, men sådan er det vel lige en gang imellem. But anyways, vi er tilbage igen her med endnu et afsnit, og sidste gang fik vi jo bygget os et workshop, og vi har også fået bygget os et... Vi har fået inviteret nogle flere folk herover, så nu har vi fået besøg af Presbor, og vi har fået besøg af, hvad var det lige, what's her name, management, Emma her, og vi har selvfølgelig også stadigvæk Lutgard. Deres humør, det er stadigvæk ikke sådan super godt, men det er ikke så meget at gøre ved, sådan er det bare. Og det må vi lige se til. Vi har indtil videre, så har vi sat op, sådan, så vi har 11 bygninger. Men jeg har lige noget nyt noget, for jeg har nemlig sat en ting mere op, som vi skal bygge. Vi har fået sat op, sådan, så vi skal have konstrueret os et styks woodshed. Og vi har selvfølgelig stadigvæk et hus mere, vi skal have bygget på et eller andet tidspunkt. Presbor og Emma, de bor nede det der, og herovre, der bor Lutgard, og så bor jeg sjovt nok herovre. Jeg har været så diktatorisk at sige, at jeg tager bare det største hus. But anyways, vi skal have bygget en mere, fordi vi har chapter nummer VI, Resourcefulness, og der står, at vi skal bygge os et woodshed. Så jeg har sat op sådan, så at vi skal bygge os et woodshed herovre. Og woodshedet er jo den, der ligesom kan hjælpe os med at få fundet sådan noget som loks og sticks, og tror jeg nok. Og så må vi lige se til, så skal vi lige have fundet en eller anden, der måske kan arbejde herinde i. Jeg ved faktisk ikke, at jeg har 5 loks. Kan vi vide om, fordi jeg har været ved at, i afslutningen på i går, der rendte jeg rundt, og så fandt jeg, så har jeg været ved at finde en hel masse, hvad hedder sådan noget, loks, og ikke fordi vi har fundet sådan vanvittigt mange, men vi har dog trods alt fundet en lille chat, så vi havde noget, vi ligesom kunne arbejde med, og vi har fundet nogle flere stiks og alt muligt andet, det er sådan set rimelig okay. Vi har stadigvæk lidt strå tilbage fra, da vi var i gang med at høste og sådan nogle ting og sager. Så der, så har vi, så kom der lige sådan en, the people management, in order to maintain a thriving settlement, inhabitants needs to provide for their small community by working. Villagers can be given a job by assigning them to a specific building when they are 18 years old or above. This can be set up on the management's tab. When workspaces are finally occupied, production can be distributed in the buildings tab by selecting a desired house and altering amount of goods the worker are going to craft. Okay, super duper. Så fik vi bygget os et woodshed. Mega cool. Så det næste der, vi skal bygge mindst 15 bygninger. Super duper. Det kan være, at vi lige skal finde ud af, hvad vi eventuelt kan bruge den her til. Carpenter's Craft. Så der kan vi lave planker, og vi kan lave fireøvet. Og vi kan sandsynligvis også sætte den til sådan, så at den kan noget med hensyn til, så hvis vi lige hopper ind i, så skal vi lige finde vores woodshed, og så kan vi trykke F, open details, og der skal man bruge en økse. Vi skal lige finde ud af, hvor vi eventuelt, så her der kan vi sætte den til at lave loks, og vi kan sætte den til at lave sticks, og vi kan lave den til at sætte lave fireworks, og vi kan sætte den til at lave planker. Super. Så hvis vi nu siger, at vi vil allerhelst faktisk gerne have dem til, så det er altså 100%, så hvis vi siger 25 per stykke, så er det måske sådan lige overkanten, tænker jeg. Vi vil nok gerne have dem til at lave lidt flere loks end de her. Så hvis vi nu sætter den til 40, så kan vi sætte den her til 20. Og vi kan sætte den her til 20. Og vi kan sætte den her til 20. Så skulle der gerne give 100%, ikke? Og jo, så er der, så gør det 100%. Så der skal vi bruge en økse, og vi skal bruge der skal vi bruge en økse og sådan nogle loks, og hernede der skal vi også bruge nogle loks. Så det er ret vigtigt, at vi får sat dem til at gøre det der. Så skal vi bare lige have fundet en, vi eventuelt kunne assign til at arbejde her. Assign. Og jeg tror, at vi tager Presbor. Det tror jeg nok, det er smartere, at det er ham, der lige gør det. Så umiddelbart så behøves han, altså vi skal nok have ham godt nok til at arbejde over i vores, woodshed.
F-assignments. Så er det der. Så nu er han i hvert fald det der. Så skal vi bare lige have fundet ud af, om han rent faktisk har en økse. Er der en økse herinde i vores... Jeg satser på, at det er her i, vi skal smide vores økse, hvis jeg skal være helt ærlig. Bum. Så hvis jeg nu smider lige en økse derovre, så er der, nu har der en økse i, så kan vi vide, om det er nok til, at han kan gå i gang med at lave det. Det satser vi lidt på. Så skulle han meget gerne finde loks og planker og alt muligt andet lækker. Måske har vi rent faktisk en økse mere herinde. Det har vi. Vi har en jernøkse, og vi har en bronzeøkse. Kan vi vide, altså. Den her, den laver 45 damage og 35 excavations, og den her, den laver 40 damage og 30. Jeg kunne nok være ked af at give ham den der. Jeg har lavet 7 knive, fordi jeg tænkte, vi skal lige op og shoppe lidt. Skal vi ad, hvad er det lige, vi skal bruge for, at vi kan lave en økse? Der skal vi bruge sten og sticks, og vi har 18 sten og 10 sticks. Okay, så vi kan nok godt sætte ham til at craft lige lidt mere. Så hvis vi nu lige... nu laver vi 2, 3. Vi laver 3 økser. Sådan der. Så er der 3 økser, så smider vi dem i. Så er der 4 økser, så burde det være nok til, at han ligesom kan gå i gang. Så skal vi se, ja, så er der nogle af dem, der ikke har noget. Der er en eller anden deroppe, der fortæller mig, at der er noget, der er galt. Det skal vi lige finde ud af, hvad det er, der eventuelt måtte være galt. Kan vide, om det... Altså, jeg ved ikke, om det er fordi, at der ikke er nogen økse, eller om vi har fået smidt øksen det forkerte sted hen. Det finder vi jo nok ud af. Vi kan lige prøve at putte en økse i her også. Så tools, så hvis vi tager den der, så siger vi lige F. F. Så er der der. Jeg ved ikke, om det var nok. Der er selvfølgelig måske også et eller andet over den der, som at der gør, at der ikke er nogen, der arbejder derovre. Og vi kan lige tage den her, og så kan vi lige smide... Okay, øksen er i hvert fald væk. Så økserne skal jo nok være her. Så skal økserne jo nok være der. Vi skal lige ind under management igen. Og så må vi lige se, hvad er det for nogle bygninger, den brokker sig over. Det er brønden her. Er det fordi, at vi stadigvæk... Det er fordi, at vi ikke... Der er ikke nogen, der er sat til at lave den. Okay, hvad er der hernede? No resources. Hvis at du alligevel skal lave det der, så kan... Det ved jeg ikke lige helt. Det er nok fordi, at den mangler både firewood og planker, så derfor, eller den her til de her, der skal den bruge loks. Det kan vi måske eventuelt gøre noget ved. Så hvis vi lige tager de der 10 loks der. Ja, det er godt, jeg bærer for meget. Sådan, hvis vi nu smider de her loks her over i os, holder den så op med at brokke sig? Loks F18. Værsgo. Puff. Så er der, så er der, så holder den op med at brokke sig. Super. Så det skal være derinde i alle sammen. Udmærket. Udmærket. Så kan vi jo godt tage den der økse der. Så har jeg også en økse. Yay, jeg har også en økse. Så skulle han gerne lave et eller andet. Jeg ved så ikke, hvad der kommer i den der kiste der. Det finder vi jo nok ud af på et eller andet tidspunkt. Anyways, nu har han i hvert fald gået i gang med det. Og det tænker jeg, at det er super fint. Så har vi en, der render over. Hvad render de rent faktisk rundt og laver? Det kan jeg ikke engang huske. Så hun er en jæger, og hun er jæger. Ludger er ikke så glad for at jage. Og hun kan godt sådan nogenlunde lide at jage. De vil have bedre af at fiske. Og vi har, ja, okay, så vi har, der var et, han, det var faktisk super cool, det var en mega fed kommentar at få. Nu skal vi lige se, om vi kan finde den rigtige igen. Hvis vi går ind under storage, og så ind under den der, og så trykker vi på den her, og så trykker vi på kisten op, så kan man se, hvad det er, man har herinde i kisten. Så udover, at vi har en masse tørret kød, og så har vi en hel masse ikke så tørret kød, og så har vi vores waterskin, det har puttet herinde i, fordi hvis waterskin der herinde i, så bliver de ikke tørstige, kun når at waterskin det løber tør for vand, så bliver de tørstige, og sådan må det så være. Udover det, hvad har jeg så ellers lavet? Altså i går, jeg rendte rundt, og så har jeg fået bygget det sidste hegn færdigt her rundt omkring den her, og det tænker jeg sådan set, det var meget cool. Det vi får ud af at bygge vores hegn her også, det er faktisk også, at under skills, så under den her hammer en her, så får vi faktisk også point til den der. Og vi er på 48 nu, så hvis vi nu lige får bygget det sidste, noget af det sidste hegn her. Jeg kan ikke engang huske ad, så... Okay, nu har vi unlocket et excavations
okay, super duper. Kan vi vide hvad? Så får man, vi skal være, hvis vi lige skal finde den herovre, så er vi på 49. Så hver gang jeg bygger et sat hegn her, så får vi et point. Så er det godt, jeg har sat alt det hegn op rent faktisk. Så burde vi nærme os lidt hastigere med, i hensyn til det der. En af de ting, som at vi også skal have kigget på, det er, at ind under vores farm, managements ting her, inde under den her, og inde under den her, så er der, tror jeg faktisk, at der er flere ting, vi kan sætte vores, dem til at lave herinde. Så vi kan lave nogle barnworker, som laver alle de her sjove ting hernede af. Men jeg ved ikke lige helt ad. Derudover, så kan vi også sætte dem til at arbejde på selve markerne, sådan som jeg lige umiddelbart tænker, hvis vi klikker på vores, hvor er det lige, hvis vi klikker på den her, så kan vi tage vores forskellige marker. Den her mark her, der er der for eksempel sået kål på lige i øjeblikket. Jeg tror nok godt, at vi kan, vi kan sætte dem til clear, og så tror jeg, at vi kan change crops type til, sådan så at det for eksempel bliver noget andet. Det må vi lige se til ad, hvordan det kommer til. Det skal jeg lige finde ud af, hvordan vi får det til at fungere, ikke? Fordi at her, der har vi også sået et eller andet, og så har vi sået gulerødder. Og over på den her over, der har vi også sået et eller andet, plus nogle gulerødder, og så er der noget, der er fertilized. Og så er der noget, der er pløjet. Så det her område her, det er jo teorien sådan set klar til at blive. Så hvis vi nu clear, kan vi clear alt det her? Jeg ved ikke hvad. Så skal vi jo have dem til at så ry, for eksempel. Jeg skal lige finde ud af, hvordan vi gør det her. Kan vi markere det hele? Yes, sir. Og så kan vi vel clear, og så kan vi vel sætte det til at blive til ry, og så kan vi vel, kan vi så trække i den her? Så kan vi sætte den til at så ry på det der stykke der. Accepterer du, you want to make these changes? Super. Så hvis vi nu havde en til at arbejde herovre, så alt det der område, herovre der har vi jo gulerødderne, og så har vi vores kål, som vi har høstet, og så har vi det her pløjet område. Det skulle jo meget gerne være sådan, og så kunne vi så ry herovre, når vi kommer dertil. Men det må lige finde ud af, jeg tror, jeg løb tør for. Nej, jeg har en stik mere. Sådan er okay. Hvis jeg bruger flere sticks. Det var ikke en stik, men det var en sten. Og en sten mere. Sygdup. Hvor har jeg min spade på mig? Det kan jeg ikke engang huske, om jeg har min skov. Det har jeg så ikke, men det var da godt gøre ved. Okay, vi har masser af hammer. Så den kan lige komme på 1. Så må vi finde nogle flere sticks. Der er heldigvis masser af skov stadigvæk. Jeg rendte rundt og gravede alle de der stube op, der var rundt omkring, og det var sådan set okay. Nu satte jeg lidt på, at ham der workshops ting der, at han begynder også at lave logs, så til når vi sådan skal køre og rende rundt og bygge huse og sådan noget, så har vi lidt mere, vi kan arbejde med. Det tænker jeg sådan set, det skal nok gå hen og blive godt, sådan lidt umiddelbart. Og ikke nogen grund til ikke at samle de her logs her op i hvert fald. Sticks. Men når vi sparer, så kan vi lige få bygget vores hegn færdigt. Vi har godt nok et eller andet quest med hensyn til Alvin. Jeg ved ikke, hvem Alvin han er. Jeg ved heller ikke, hvorfor det er, vi skal løse den quest. Eller, jeg kan ikke engang huske, hvor det er, jeg har samlet det op henad. Men det må vi lige tage, hvor det kommer fra. Jeg var også ved at fortælle mere. Hvad var det mere, jeg havde lavet? Jeg havde lavet en quest for Lutgard. Hun skulle jo rende rundt og jage. Så for at hun kunne ligesom kunne jage, så skulle hun bruge en. Så skulle hun bruge en stenkniv. Det var heldigt, jeg havde så en stenkniv i lommen. Så den fik jeg, plus at jeg så fik nogle Dynasty Points endnu en gang. Samtidig med, så fik jeg også en chat penge. Så nu har vi rent faktisk penge til, så vi eventuelt kunne købe ind til, så vi kan få lavet os en waterboard. Så vi kan få noget vand til vores folk. Og det tænker jeg sådan set, det er nok meget praktisk, fordi at det render vi ligesom lidt rundt og mangler. Jeg plukker stadigvæk de her bær, når jeg sådan lige lander over en eller anden form for bær-ting. Jeg ved godt, at det måske giver så meget med hensyn til. Okay, så må vi hellere, og så kan vi tage stenen. Men det er jo mad.
i en eller anden omfang. Og jo mere mad vi har, jo bedre har jeg sådan på fornemmelsen af, at det er. Og så bliver de ikke sure og sådan noget. Vi vil jo allerhelst gerne have, at de ikke er sure. Og de her bær her, de giver jo også, hvad skal man sige, de giver jo også lidt, altså de giver jo også vand og sådan nogle ting især. Og på et eller andet tidspunkt, så tænker jeg, at vi måske kan bruge det til noget andet noget. Og de vejer ikke så vanvittigt meget. Så det er sådan set okay. Okay, nu har vi 200 bær. Det var rimelig mange. Så har vi i hvert fald bær nok til rimelig lang tid. Det giver selvfølgelig ikke så meget mætningshed, eller hvad det nu hedder. Altså, man skal spise ret mange bær for at blive mæt. Men sådan er det. På et eller andet tidspunkt, så kan vi bruge dem til noget andet noget, end bare at, hvad skal man kalde det, at spise. For jeg har siddet og kigget en lille smule på, jeg har stadigvæk ikke fundet ud af, hvordan man laver et waterskin. Så det holder lidt hårdt. Dem kan vi så selvfølgelig bare købe, men det er ikke fordi, vi sådan lige umiddelbart vælter os i penge. Sidste gang blev vi sådan en lille smule fattige, for at være helt ærlig. Så skal vi lige få en hammer, så kan vi bygge det sidste hegn hårdt. Så kan vi bygge det sidste hegn over. Først lige de der planter der. Altså, jeg plukker og tager alt, hvad jeg sådan ligesom kommer over, fordi sidste gang fik vi også fundet så et stykke, sådan der, så fik vi også bygget det hegn. Så mangler vi i teorien kun at bygge hegn over på den anden side over, rundt om den her mark herovre. Hegnene tæller ikke lige helt med i, jeg tror ikke, det tæller med i den der bygningsting, noget der, som vi skal lave. Nej, det gør den ikke, fordi vi har lige lavet et stykke hegn. Så de tæller ikke med der, og på et eller andet tidspunkt, så har jeg på fornemmelsen af, så kunne jeg godt finde på, at vi måske skulle rive noget af det, de her lidt kedelige stikshegn ned, og så bygge nogle nye hegn. Nogle andre hegn, men det kræver selvfølgelig lige, at vi får låst op for de der andre hegns typer, der lige måtte være. På den anden så får vi i hvert fald, altså jeg kan godt lide, at det er dækket lidt ind, og så giver det også et lidt billede af, hvor er det rent faktisk, hvor spyd den er henne af, og hvordan er det lige, det ser ud, og jeg ved ikke ad, om det her det holder rådyr og de der andre dyr væk fra vores områder. Ikke at jeg sådan har oplevet, at de render rundt ind i min by, men jeg vil jo lige ikke lige frem og rende rundt og spise af vores afgrøder, hvis jeg skal være helt ærlig. Med hensyn til vores farm derovre, så tror jeg nok, at vi også skal have lavet os lidt tools til dem. Kan vi hoppe over det her? Yes! Et stykke stiks mere, og et stykke stiks mere. Jeg ved ikke, hvor mange vi skal bruge mere. Vi skal bruge cirka 4 pinde per stykke. Det er vi ikke samlet op her. En af de der S, vores health-ting. Der er flere bær. Der var en ordentlig stik, den der. Sådan der. Hvor mange mangler vi? Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 gange 4. Kom, frisk. Vi skal bruge nogle flere. Det gider jeg ikke så regne ud. Det er, jeg sidder her og optager sådan en lørdag eftermiddag, så jeg behøver ikke at sidde og skal lave matematik lige nu. Det plejer ellers at være sådan rimelig okay, men der kører lidt langsomt i dag. Jeg tror også, jeg vil blive en lille betrug for køle eller sådan noget, måske. Så det her med, at det skal være sommer og sådan nogle ting, og så skal vi jo spare på varmen. Så vi gør vores samfunds, hvad hedder sådan noget, nu har vi 16 stikstage knop i hvert fald. At 27, så er det 3, så det er nok 32 cirka, hvis vi skal bruge. Eller sådan noget, den stil. Ja, 32. Og vi får 28. 31. Så kommer jeg alligevel til at sidde og lave matematik. Sådan der. Nu burde vi have stik nok. Vi skal bruge én stik til Alvin. Det tænker jeg, derfor vi er fikset, når vi er færdige her bag lige om lidt med det her. Så må det være, at vi skal ud og løbe en tur. Det er godt nok. Altså, det var mega, mega møgvejr. Vi skulle så ikke bruge så mange alligevel, fordi vi havde jo banket lidt på den der. Kom frisk.
vi må lige, så skal vi lige have holde et lille kig med, hvor meget, hvad hedder han, Frisibror, han eventuelt får lavet med hensyn til hans, sådan, der, super, så tror jeg faktisk ikke, vi har mere hegn. Og vi har fået bygget alt vores hegn, så mange vi sådan set bare bygge det der hus der, og hvor vi skal have nogen til at flytte ind i. Det må så være det næste, den næste opgave, vi ligesom skal fikse. But anyways, hvordan står, kan man, så må man kunne se herinde, hvor meget han har lavet. Har han lavet noget overhovedet? Kigger på den der. Han har allerede lavet en, og han har allerede lavet 94, og der er også kommet flere logs i, så det er jo ikke så rigtigt da. Det er ikke så rigtigt da. Hvad med, og der er stadigvæk masser af økser. Så det er ikke så ringe endda. Det er jo faktisk rimelig lækkert. Og så har jeg 10 den der, så kan vi lige løbe herover. Jeg tænker, at... I, og så under ressourcer, og så logs, og så siger vi X, og så siger vi E og F, og sådan der, og så buff, så smider jeg over. Okay, der kom til at lægge rimelig skævt. Men vi har også de her planker her. Så, og han laver også, der er også kommet flere fireugle herinde i, så det er faktisk, altså det er sådan set rimelig okay. Det er ikke så ringe da, det er ikke så ringe da, vi får også stadigvæk flere, og mere og mere fø, og mere læder. Det ser ud som om, at det er sådan rimelig okay, det er faktisk ikke så ringe da. Men jeg tror ikke, vi har fået noget mere technology. Var det under excavation? Det var det måske, det gav engang. Det kan jeg ikke huske. Simple house, nope. Woodsheds. Flowerpot, nej, well, ressource, woodshed, flowerpot, excavation center, claypot, barn, battern, wooden door. Kan vi vide, om vi så kan opdatere vores døre, hvis vi køber den, kan vi så, type of furniture provides, aesthetics can be used by the villagers, I don't know. Eller om det er en dør ind til, hvis vi nu for eksempel begynder at bygge en, fordi det var en lock gate. Og lock fences. I don't know. Candlesticks, builders hut, flower something. Vi har selvfølgelig vores herbalist. Vi har den her, der har vi købt lige lidt. Ressourcer, barn. Jeg ved ikke, om vi skal begynde at kigge på hønsemad endnu. Der er lidt tvivl omkring det, men sådan et stykke spokket, der er alligevel rimelig peberet. Der er også de her forskellige nogle her. Det her, det er ryg, og det her, det er oath og cabbage and meat. Jeg ved ikke, kan vi lave en wooden bowl? Det kan vi ikke endnu. Det vigtigste var det ikke, hvis vi skal lave vand. Ja, det er sådan set et af de største problemer, jeg har lige pt. Det er at have vand nok til mine folk. Så hvis vi nu skulle crafte et eller andet, så skal vi bruge en bucket. Super, dem kan vi ikke lave noget af. Og hvis vi skal lave en bucket, så skal vi over i vores woodshed herovre. Oh, by the way, mens vi alligevel dribler rundt og finder ud af de her ting her. Hvis I rigtig godt kan lide de her afsnit her, så kan I jo vise det super nemt med at smide videoen her et like. Hvis I er sprit nye her til min kanal, så rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber, I nyder det så meget, så I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap op på, der står abonner på. Og når jeg trykker på den der lille røde knap op på, der står abonner på, så synes jeg også, at I skal huske at trykke på klokken lige ved siden af, for så får I nemlig besked hver gang, at der kommer en ny video fra min side af. Hvis I nu skulle få rigtig meget lyst, så må I også meget gerne smide en kommentar på videoen her. Alt hvad I sådan ligesom gør, det er jo med til at hjælpe min kanal til at komme videre. Det vil være super fedt, hvis I gad at hjælpe med det. Jeg kan se, at der er rigtig mange, som der er nye, der sidder og ser på mine videoer, som ikke har trykket på knappen med abonner på. Det må I meget gerne gøre. Fordi så får I jo alle de der fordele ved at få at vide, når der kommer en video. Så skal I ikke sidde og lede efter mig og alt muligt andet gejl. Så er det en win-win både for jer og også for mig. Så det vil jeg da sætte enormt stor pris på.
But anyways, der står her, at vi skal bruge, for at kan lave en spand, så skal vi købe det der schematics der, og det koster så 100 penge. Og så tænker jeg så, sidste gang, der havde vi kun, 42 eller sådan noget den stil, men jeg har været så, journal måske, kan man se, hvad det er, jeg har løst. Yes, jeg løste den her Time to Hunt, Deliver to Lutgard, One Stone Knife, der fik jeg 125 stykker kød, eller penge, plus jeg fik to kød, og så fik jeg nogle Dynasty Points. Vores Dynasty er pt. På 1470. Knowledge, skal vi ikke lige kigge på den? Og hvad betyder det der Dynasty Points rent faktisk? Dynasty Reputation. To enter invite into a settle since you need a high enough Dynasty Reputation. Reputation can be completed quests, chapters and challenges, failing challenges, not paying taxes, stealing or other bad behavior will lower your reputations. Okay, så det handler så en lille bit smule så det der med at have et okay højt. Det vil jo sådan set være rimelig okay. Okay, vores taxes er indtil videre 90. Okay, og lige pt, så har vi 25 vand, og det er vel fordi, at vores waterskin måske eventuelt kun har en eller sådan noget den stil. Godt, så hvis vi nu lige hopper herind, og så trykker vi på den der, og det vil vi gerne købe. Så er der. Nu kan vi købe det, så skal vi bare bruge nogle planker, og så kan vi begynde at lave nogle spande. Okay, så må vi hellere... min mus lige pludselig. Så skal vi lige over finde, fordi vi har nemlig nogle planker til det. Okay, det bliver jeg træt af i længden, så vi samler lige den der op, og så går vi lige herind igen, og så trykker vi på I, og så trykker vi på Logs, og så siger vi X, og så siger vi den alle sammen, og så siger vi X. Så er det der. Det var bedre. Så tænker jeg, så kan vi lige samle nogle af de her op. Der var E2 der, og en planke mere, og en planke mere. Så har vi fem planker. Det er ikke helt nok, men under alle planker, så kan vi i hvert fald lave to spande. Så burde vi være i stand til at lave to spande. E-craft, herinde under, R for more, E-F. Sådan der. Så får vi lavet nogle spande, og så skal vi bare fylde de spande op med vand, og så putter vi de spande med vand ind i, ind i vores food storage. Og når de så er derinde, så burde det der med vand, så burde det ikke være noget problem længere. Og så håber jeg, så fik vi fik et level i crafting også, det var faktisk rimelig lækkert. Så hopper vi lige e-craft, og herovre, craft more, e-2-f, så er der. Så skulle vi meget gerne få løst vores vandproblem. Det satser jeg i hvert fald på. Så er der. Jeg ved ikke, hvor meget vand er der indtaget i en vandspand. Så antager jeg, at vi har 20 vand. Og lige pt, hvis vi så kigger her ind under management. Nu lige nu der er der 0, så det giver jo faktisk rimelig god mening. Vi kan se det op, nu er den løbet tør, for nu er der 2, der mangler vand. Men hvis vi nu hopper herind, og så siger vi, den er der. Og så siger vi food, og så siger vi F. Begge to, værsgo. Og så hopper vi her ind under, og så ind under management. Så er der, nu er der 475 vand. Vupti, så fik vi løst vores problem med vand. Det var rimelig lækkert. Og lige pt. Der er 7.121 mad derinde i, og der er 521 firewood. Så sådan lige umiddelbart, så er der ikke noget problemstillinger, men det der, så kan de overleve 500 og... Lige et øjeblik, fordi det her, det kan jeg ikke regne ud i hovedet. Man kan sige, at der er, hvor mange dage er der? Der er 3 per styks, 3 gange 4, det er 12, og så gange med 90. Så vil sige, for at vi ligesom kan dække et helt år ind, så skal vi have 1.080 liter vand inde i den der. Og firewood 500, og det var 12 gange 45, så skal vi have 540 firewood, så har vi firewood nok til, vi lige pt. Kan dække os 4 mennesker et helt år. Nå, vi fik et skill points i byg. Jeg tænker, vi tager den der handyman. Increased level apps accepterer. Så der, så burde vi være i stand til, når vi har vores hammer her. Og så kan vi lige equip den, og så kan vi sige build mode. Add isolation. Så er der, så skal vi bruge noget der, okay, der skal vi bruge rimelig meget bare til en
Ud. Nu kigger vi lige på pressebords, og så hvis vi lige kigger på deres hus først, ikke? Så der skal 8, 16, 22, 28, 36, 44, 50, 58, 58, 62, 62. Så der skal bruges 66 stykker dav til sådan et stykke hus der. Hvor meget har vi? Jeg har 20. Goddammit. Så skal vi bruge 10 clay plus 10 strå, så får vi 10. Altså hvis vi så skal lave 60, så skal vi have, så skal vi 66, så skal vi jo have, så skal vi ud og have fundet os vi skal ud og have fundet os 46 stykker dav mere plus 46 strå. Det var alligevel også noget af en chat. Bare for et hus, og så det er så gange to gange det derovre, som nok skal have noget kun mere. Bum, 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 bum. Kan vide, Adam, der er en eller anden måde, hvorpå og hvorledes vi kan få noget mere. Vi også har lidt af bær der, dem kan vi slet ikke slippe rundt på. Men altså, burde vi måske, så tror jeg måske rent faktisk, vi får dækket hele vores... Sådan der. F. Sådan der. Så tænker jeg, så er der mad nok. Nu burde der være mad nok til, at vi kan overleve. De kan overleve rimelig længe. Rimelig længe. For at være helt ærlig. Sådan der. Okay. Jynk. Ud med os. Okay, så er der der, så burde vi, J, sagde han. Hvorfor skal vi løse Alvins, Alvin has a little brother with his neighbor's son. I find it interesting to stop harassing and running with his age, pretending to be a knight, the defender of the ladies with a stick of sword, maybe that's... Okay, så hvis vi løber over og afleverer den der, den er ikke værd, vi lige skal tage lidt stumper med, inden vi løber hele vejen derover ad til. Vi har... Vi har, vi har lidt. Super. Vi hopper lige ind i vores hus. Eller ind i mit hus, her hedder det vel nærmere. Og så kigger vi lige på vores tools. Vi behøver selvfølgelig ikke at have den der med. Vi kan også godt lade vores hammer være og den der være. Og så finder vi lige nogle stumper. Vi har 7 af de der. Det må være nok. Vi kan også lige tage de der med. Vi tager lige vores skovl med. Sådan der. Jeg ved ikke, om der er andet, vi ligesom skal have med. Det tror jeg ikke. Nu. Nope. Sådan der. Super duper. Vi skal vi skal have noget mad, og vi skal have noget drik. Og så er det faktisk også ved at blive mørkt. Så inden jeg tror, når vi når at komme derned, så tror jeg faktisk, det når at blive vinter. Så det kan jo være, at vi måske bare lige skal vente lidt med hensyn til det. Okay, jeg har rimelig meget mad. Det kan være, vi lige... Dem tager vi lige. Sådan der, så får vi lige kogt det. Så kan vi bruge tid på det. Hold da, Louise. Jeg tænker ikke sådan lige umiddelbart. Næste afsnit, så tror jeg faktisk, vi skal i gang med at høste det sidste. Vi skal have gjort klar til, sådan så at vi kan... vi kan så ryge, og så nogle ting, jeg sagde. Og så må vi lige løbe over ad, og så få... Sådan der, craft, food er mange. Sådan der, mens vi lige sidder og laver det her. Så næste afsnit, så tænker jeg faktisk, at så skal vi i gang med at høste, og vi skal i gang med det der, og så kan det være, at vi løber over og afleverer den der pind der til Alvin.
Og så skal vi lige finde ud af, hvad vi så eventuelt gør. Det kan godt være, at vi også skal overveje at snart få bygget vores også et hus mere. Samtidig vi kan få nogle flere folk til at flytte ind. Så vi kan have nogle flere nogen til at holde rundt og arbejde. Fordi det vil også være rimelig lækkert. Jeg satser på de der stumper, som jeg ved faktisk ikke engang, hvad man kan få for en spand. Men man kan nok godt få en okay chat penge for sådan nogen, og så kan vi også få en til at lave dem. Og hvis vi får lavet spanden, så kan vi vel også få nogen til at begynde at hente vand op til os og sådan noget. Så hvis vi sætter en til at gøre det. Så der er masser og masser af muligheder til, at vi ligesom kan få udvidet det her. Men vi fik bygget os et workshop, vi fik bygget noget hegn, vi fik lidt mere styr på vores folk. Vi har fået styr på at få vores vand i det her. Så der er jo masser af progress alligevel, selvom det ikke virker som om, vi fik noget så meget. Hvis I rigtig godt kunne lide det her, så husk at smide videoen her et like. Husk, hvis I er spritnyere til min kanal, så husk endelig at trykke på den der lille røde knap, og husk at trykke på klokken lige ved siden af. Og hvis I har et eller andet kommentar, eller et eller andet super fedt råd, eller et eller andet andet, så er I naturligvis rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Jeg prøver på at se, om jeg kan adapte så mange som overhovedet muligt ind igennem spillet her. Men og som jeg også sagt før, så i umiddelbart, så er mit største fokus, det er rent faktisk bare at så for eksempel i det her tilfælde at have 90 stykker guld, så vi rent faktisk kan betale vores skat. Og så må vi finde ud af alle de andre ting sådan undervejs, og så må vi finde ud af, hvordan vi eventuelt gør det. Det kan godt være, at vi sådan fremadrettet, det kan godt være, at jeg måske bare bygger nogle ting, uden at I sådan lige bare behøver sig med, fordi nu har vi ligesom bygget os et hus, og det tænker jeg sådan set, det er rimelig okay. Og jeg tænker faktisk, at eftersom at vi kommer til at skifte til et nyt season, så behøves vi jo sådan set, måske, altså det kan godt være, at vi lige skal bare lige spise en enkelt en, men vi kan godt lige proppe de der over i, så kan vi lige putte over, så der er bare sådan der, whoopty, og vi løber lige ned og tager noget vand, inden at vi begynder at dø af tørst, fordi det vil være rimelig nederen. Men det er ikke fordi, at vi sådan, jeg synes ellers, vi har taget det der, hvor at, det skil, som gjorde, at vi ikke skulle have så meget drik. Og anyways, indtil næste gang kan I passe rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn, det er Kasper Karmer. Vi ses til meget mere. Min lille dejlige sten.